Sorry. Det er vores egen, der sidder derovre. Ja, det har jeg set. Jeg har lige plukket ham. Har du lige plukket ham? Ja. Wow! Shit! Den ramte kolben på mit gevær, den der. Træk lidt tilbage, så godt der. Forresten, du er medic. Fik du ham? Fik du ham, Albert? Fik du ham? Er han nede? Ja. Super. Medic! Bare en hånd på hotelstil. Vildt. Har du indsigt på ham? Ja, helt op. Ja. Ja, de har en der. De er begge også. Jeg springer over imellem dem. Ja. Så vi prøver at tage ham sådan lidt fra siden af. Ja, fang ham. Ja. Og så må vi se, hvad vi gør. Ja. Okay? Er du klar til at støtte? Ja. Albert, er du klar til at støtte? Modtag slut. Flytter han sig? Er du ramt? Ja. Morten, der er god dækning hernede af, hvis der er. Så springer jeg lidt længere ned. Føling højt! Klokken 1! Fejl! Ramt! Medic! Damn! Medic! Jeg er ramt! Medic! Sørg for at komme ned bag ved mig. De ligger 2 mand lige fremme her, og så 1 3 meter til højre. Det er godt til ham, der ligger lige fremme der. Det er Malik, der er sådan. Du er fri. Ja. Jeg ryger længere ned, hvis jeg kan. Jeg skal lige finde et godt sted. Kan du støtte? Ja. Gå!
Modtaget! Er du ramt? Er du ramt? Fejl. Modtaget. Det er modtaget. Medic. Op til sniper. Morten. Op til sniperen. Han er nedkæmpet. Ja. Prøv lige at skyde for mig. Det lød da sådan. Nej. Jeg har pludselig mange liv. Ja. Dammit. Dammit. Ramt! Medic! En, to, tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lige her, lige her. Ja, der og der. Modtaget. Og du skal op og hjælpe vores kære ven deroppe. Og han ligger pissefri. Ja. Jeg lagde mig bag ved ham. Ja. Så jeg ligesom kunne komme videre. Jeg er slut igen. Modtaget. Vi skal ud herfra. Bare ned i grøften og så tilbage. Vil du give mig det? Hvad? Wow! Shit, mand. Du kommer meget til kryds. Go! Det er bare, hvor han ligger der. Den er høj. Hvad? Den er høj. Er du død? Ja. Lort. Medic er nede! Den kom helt høj. Over. Ja. Ja, lige bag ved os. Bag ved os. Ja, lige bag. Jeg er død! Den er altså ikke. Her fik jeg altså mange skud. Er Morten død? Ja. Lort.
Jeg kun bare blive pige tilbage. Og så 2 svin med sniper-rifler. Kan du ikke gå ud, få fat i ham, og så ud rundt? Hvad? Og gå bagud. Bare komme med at hente ham. Ramt! Vores vip har en udfordring. Jeg er ramt! Jeg er ramt! Jeg er også ramt! Wow. Shit. Ramt. Der er du i hvert fald ramt. Er vi enige? Godt. Der kommer ikke noget. Nej! Kvart i. Jo! Klokken 9 uden for døren. Ah. Outside the door. Nå. Står der en pukkel? En Schwarmpukkel? Det var han.